Velkommen sammen, det er spiller mange for spillerne, skal jeg vores inden fra Hypixel. Det er episode 2. Yes. Og jeg har lavet fået en masse tries endnu. Så jeg aner ikke, hvor det godt det kommer til at komme. Inden mig, alle gange har været død på grund af dårlige penge. Så jeg ventede sådan lige til at optage, indtil penge blev lidt bedre. Det er nu. Jeg fik ikke 2. Okay, ham her har vi. Kom. Show me what you can. Okay. Yes. Det der bliver lige lidt ned til at bookspam ham. Ellers havde jeg ingen chance. Men i dag, der kommer til at være en double video ude, fordi at jeg sådan ikke rigtig har haft nogen videoer ude den her uge. Jeg har slet ikke haft nogen ude. Så derfor kommer der en double video ude i dag. Så bare kig. Så kommer der en lidt senere også. Og den, så du kommer til den her Skywars video, du kommer til at være en pris over. Nu er det en powerful og en power 3. Sådan der. Og her har vi. For jeg kunne få egentlig mange kills i det her game. Sådan der. Vi skal bare sådan holde midten. Det der alle kommer ind lige om lidt. I meget om det for oven i dernede. Der er vi fået lige om lidt. Okay. Really good det der. Og sko, sådan der. Okay, det her game der har vi. At det første optag try. Men det er ikke først. Kun first try var op til. Nå, der er kun en tilbage. Nice X.
What the fuck? Okay, ham der enden med ham der Firespec Potion. Jeg tror, vi tager et game mere, fordi vi vil vinde det første her. Bare lige hurtigt sådan. Fordi så kan vi hurtigt. Bare lige tage et mere. Vi kan bare lige holde jer hen. I Solo SG, eller i Solo Skywars, der har jeg ikke rigtig nogen kits. Fordi jeg har bare ikke rigtig vundet nogen. Jeg har kun vundet sådan der. Oh my god. No. Det er lige meget. Vi fik et game i den her video, og det er bare godt. Så yes, jeg vil bare sige, at vi ser sammen i næste video. Så kommer senere i dag. Så bare tjekke min kanal, så kommer man ud. Hej.